Programmet præsenteres af Oddset. Glenn, vi vinder 0-2 til 2-2 i en hektisk kamp med mange skader osv., hvor vi aldrig helt finder melodien. Nej, det bliver en rodet kamp på mange måder. En læringsrig første halvleg, hvor vi for første gang i lang tid ser usammenhængende ud. Vi spiller meget individuelt. Den enkelte spiller er ikke klar til at levere den indsats, der skal til for, at holdet kan fungere. Og så kommer vi til at se usammenhængende ud i nogle enkelte sekvenser, som Esbjerg dygtige straffer til to mål. Vi har selv et par fornuftige gennemspillede angreb, hvor vi ikke får slutprodukt nok på. Men generelt en første halvleg med alle de forklaringer, som vi kan bruge omkring, at vi er undervejs, og der er mange nye ting, der skal arbejdes ind, som er under det niveau, vi skal kunne præstere. Omvendt slår vi tilbage bagud på udebane 0-2, og vi udviser en god moral og modgangsparathed. Vi må desværre allerede i første halvleg sige farvel til både Dab og Danny. Det gør jo vores muligheder for bænken ikke så gode med henblik på at skal forcere med 11 mod 10 fra anden halvleg start. Når så at målmanden må skiftes ud kort ind i anden halvleg, og Dino får et kæmpe slag i hovedet og løber rundt med kæmpe hovedbine og hold i nakken, så er vi næsten på 10 mod 10. Og så kan vi ikke bringe Duncan ind, som kunne være fantastisk for os at bringe ind og få sat det afgørende nådestød ind. Men omvendt, så kræver vi på den store dominans, vi har i anden halvleg, så mange store chancer, også med den sidste, at vi godt kunne trukke stikket til os med 3 point. Men jeg hæfter mig ved, at vi har lang vej at gå endnu. At der er nogle ting, vi skal hjem fortsat arbejde med, som ikke er overraskende, men vi samlet set har fået en fremragende start på Superligaen med 7 point. Første halvleg var ikke specielt god for vores side. Blot at tale med store bogstaver i pausen. Ja, det ville der nok være blevet for en 3-4 måneder siden, men gang imellem så er vi også der nu, hvor spillerne er nødt til at kigge indad og tage et øget ansvar, og der skal være en vis form for selvjustits. Så det handler om at snakke fornuft, og så var der også så mange strukturelle ændringer, at vi var nødt til at kigge fremad. Forruden er større end bagspejlet, og det betyder, at vi er nødt til at se på, at vi gik op i et højere pres. Vi skulle spille lidt med nogle andre spillere på en anden position, så det blev mere de taktiske justeringer halvleg, der var i fokus, fordi vi kunne alligevel ikke ændre på den periodevis forfærdelige første halvleg. Hvor meget ændrer det på gameplanen, at vi så hurtigt må bruge vores 3 udskiftninger? Nå, men det gør jo, at vi ikke har Joe at skyde med, som vi gerne ville fra bænken af, og en Duncan, som kunne komme ind. Og det er jo de omstændigheder, der gør, at kampen bliver sådan en rolig forestilling, som også ender op med, at jeg står her egentlig med meget mixede følelser omkring. Der var en masse gode ting, men der var også en masse ting, som var noget mindre skidt. Vi får 2-2 efter tung pres i anden halvleg, men er man skuffet over, at det ikke blev til mere, eftersom vi kom til nogle store chancer? Ja, både og. Altså det er klart, jeg kunne godt tænke mig, at vi har scoret på den sidste store chance. Vi har 2 i den ene, og vi ligger tryg, og vi har modet. Vi spiller med Sarko, som kommer ind for bænken i Stage for værdifuld erfaring. Mange unge spillere inden og virkelig høste en masse ting, vi lægger pres på. Vi gør alt, hvad vi kan, da vi udligner til 2-2, har vi mod til at fortsætte med at spille med 3 i bagkæden. Spiller med det initiativ og den agerighed, og ikke mindst det mod, som der skal kendetegne AGF også i fremtiden. Så det er jeg mega godt tilfreds med, at vi fastholder det. Så er der nogle valg, nogle beslutninger, vi kunne have gjort bedre, men rum blik bygget på en dag, og vi skal nok nå, og når vi går hjem og evaluerer på kampen, så lærer vi også af den til næste kamp, og sådan vil det være hele den her første periode på 26 kampe. Det er en repstige med 26 trin. Det er et trin, der er en hård battle og en hård krig hver eneste gang, fordi vi har så mange ting, vi skal arbejde med.